Så snart den lyser konstant, så kører jeg på gas. Nu kører på gas? Ja. Og det kunne jeg ikke mærke. Men hvorfor er det så, det ikke er udbredt i Danmark? Så kom det lige med et lille fisse. Men det er meget stadig noget hurtigere, end hvis du skal holde og lade en elbil. Det er rigtigt. Jeg tænker da bare umiddelbart, altså, hvad venter vi på? Jeg kører på den sønderjyske motorvej lige nu. Jeg er på vej til Tinglev, som ligger helt dernede, hvor nærmeste nabo er Tyskland. Og jeg skal besøge en mand, som hedder Brian, som driver et autoværksted i Tinglev. Og Brian, han er sådan en gut, som er god til at lave ting om. Han er faktisk så god til at lave ting om, at han kan konvertere lidt ældre benzinbiler om til at køre på gas. Biogas, som betyder, at de her lidt ældre benzinbiler bliver mere miljøvenlige. Og det skal vi hen snakke om. Jeg skal også ud og køre i nogle af hans biler, som han har konverteret om til at køre på gas. Jeg tror, det bliver spændende. Jeg skal lige fortælle dig, at vi viser denne film i samarbejde med Ida Lund Design, som er Danmarks førende leverandør og producent af vildmarksbade i alle mulige former og størrelser. Enten med traditionel brændeopvarmning, med elektrisk varmepumpe eller med dieselopvarmning. Mit, det er selvfølgelig med dieselopvarmning. Det her, ikke også? Det lyder seriøst som sådan en V8 dieselmotor, når det starter op. Men ellers så siger det ikke rigtig noget. Besøg idalunddesign.dk eller endnu bedre, besøg det kæmpestore showroom på mere end 600 kvadratmeter. Det ligger ved Sakskøbing på Lolland. Og husk, Ida Lund Design har fri fragt i hele Danmark. Goddag, Brian. Goddag. Tak fordi jeg måtte komme. Ja, velkommen til. Beklager forsinkelsen. Det går nok. Det er jeg glad for. Jeg er altid sådan lidt sent på den en gang. Men det, jeg håber det går. Det giver sig op. Og du vil gerne høre lidt om gas? Ja, det vil jeg gerne, fordi at, jeg synes jo, det er spændende, at der er nogen ligesom dig, der sådan siger, at vi må gøre et eller andet, der ikke er sådan, som alle andre gør. Ja, og det var faktisk også min idé dengang at starte for 8-9 uger siden, startede med at fik den første gasbil. Og så blev jeg mere og mere nysgerrig på det, og, fordi gassen er jo meget udbredt ned i Sydborg. For eksempel i Tyskland. Ja. Og Tyskland, de kører jo, der kører det 500.000 biler med gas. Og også i Italien, Spanien og Frankrig og længere ned der. Og der er det meget billigere gas. Fordi det er billigt, fordi det bliver klassificeret som miljøbrændstof. Og miljøbrændstof... Ah, så er det en afgift? Uden afgift. Ah, ja. Så de har så lige lagt moms på nu her, fordi så er det lidt dyre. Men det er uden afgift, fordi det er klassificeret som miljø. Og det er jo super fedt, fordi det er et meget renere brændstof. Det er jo en grund til, kan man sige, i industrien i Danmark, at først benzintruksen, så kom gastruksen ind i hallen og kørte. Den måtte køre ind i hallen, fordi den var så ren. Det var den sidste, før der kom eltruks. Så hvorfor lader biler køre på det? Ja. Fordi de er lige så rene. Men hvorfor er det så, at det ikke er udbredt i Danmark? Jeg tror, det har noget at gøre med... Altså helt ærligt, så tror jeg, det er svært at få øje på det, og det kan også lade sig gøre til biler. Fordi jeg synes, det er en skam. Det er en skam, vi kan holde gang i autoværkstederne, fordi vi skal eftermontere gas, og vi kan gøre noget for miljøet. Og den har jeg eftermonteret med gas, den her. Og så har jeg indgået en aftale med Cosan Gas herovre. Ja. Hvis man kigger herovre på Cosan Gas, ja. Der har jeg en aftale med dem. De kører med, det er biogas. Det er 20% biogas i den beholder. Det vil sige, at den her bil, den kører med 20% biogas i tanken. Og det er en Toyota Versus, som du har bygget om, eller hvordan skal jeg forstå det? Den der har jeg bygget om. Jeg har været på kursus i Tyskland, fordi Tyskland er jo nummer et i det. Og så er nemlig noget, der hedder Prins Europas største gasanlægleverandør. Og der så har man ned på kursus i nogle dage for at blive certificeret montør. Fordi vi må ikke bare montere det. Det skal monteres efter det, man kalder en 115. godkendelse. 115 godkendelse, den kan jeg så montere efter, og så får jeg alt software, så jeg kan gå ind og regulere på gassen på bilen. Og så kommer bilen til syn, og så bliver den registreret med en konstruktiv ændring med et gasanlæg monteret. Så bliver nummerne skrevet ind, sådan det er lige efter bogen. Men kan alle bare komme med en benzinbil og sige, den er fra, den her fra en 13-14 stykker? Den er 14, ja. 2014. Ja. Og så og sige, goddag Brian, jeg vil gerne lige have lavet den her om til at køre på gas, fordi jeg synes, det lyder som en fantastisk idé. Stort set kan de faktisk næsten alle. Det sætter sin begrænsning, fordi den 115. godkendelse, den kom i 2016, hvor EU sagde det. Og så skulle gasanlæg leverandørerne til at få nye godkendelser. Og det tog lige 10. Så som regel kan vi få til næsten alle biler. Men er der slet ikke noget benzin i den her? Jo. Den her er så hoveddrivmiddel. Det skal man huske. Hoveddrivmiddel er stadigvæk benzin. Ah. Fordi den kan ikke starte på gassen. Når du starter om morgenen, så starter du på benzin.
så kører du sikkert til bilen op på 40 grader i kølevandstemperatur. Så slår den bare over. Mærker man det? Nej, slet ikke. Du mærker det intet. Så, så du kan bare se, jeg siger igen, at jeg smiler igen, når min den slår for rød over det grønne, så kører jeg billigt. Og man gør det. Selvfølgelig. Men du mærker ingenting. Og når gassen er tom, hvis du for eksempel kører til Nordjylland, hvor der ingen gas er, så piper det gasanlæg, når det er tom, så trykker jeg på gasanlæg, slukker det, så kører vi på benzin. Men vi kan ikke rigtig tanke nogen steder herhjemme? Nej, det er få steder, vi kan tanke her. Her ved dig for eksempel? Her ved mig kan vi, ja. Ja. Så det kan vi. Men man kan vel især drage en fordel af, hvis man sådan ikke har voldsomt langt til Tyskland, så kan vi sige, at vi kan køre til Tyskland. Der kan vi jo tanke på, hvad koster en liter dernede? Den koster 7,90 lige nu. Det er jo næsten halv pris af, hvad en liter benzin koster. Det er det, det er det. Og så grovt set, så hver gang du tanker den bil, så sparer du cirka 240 kroner. Du kan tage i hånden og gå ind og købe dagligvarer for, hvis du har det lyst til det. Det er noget. Ja, det er meget. Det er faktisk meget. Og det gode også ved, når gassen er så ren, som den er, så kan den her bil køre 30.000 mellem service, i stedet for kun 15. Og det er fordi, når forbrændingen er så ren, så forurener forbrændingen ikke olien. Så den bliver ikke så op. Hvis trækker oliepinden på den her, den kører 15.000, siden det var det sidste olieskift, så er det klar. Så derfor kan den køre dobbelt så langt. Det lyder bare næsten for godt til at være sandt. Ja, det gør det faktisk. Det er jo rigtigt. Men jeg synes jo, det er fordi, vi har ikke øjnene op for det her i Danmark, desværre. Men hernede, som du selv er inde på, faktisk pendler fra trikkerhedsområdet, hvor der arbejder nede i Sønderjylland, de kan jo fint lige køre til Tyskland og tanke. Og alle, der bor tæt ved grænsen her, de kommer jo lige over grænsen. Ja. Så kan man lige fylde lidt gas på. Ja, for der er jo mange, mange hundrede brændstationer i Tyskland. Autogas, ja. LPG. Ja. De er udbredt hele vejen ned gennem Tyskland, Italien, Spanien. Ja, hele vejen ned. Så der er der ingen problem for gassen. Det er kun her i Danmark. Men så kan du jo tanke op, og så kører du bare videre på medicin. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvorfor er det, vi er så tilbageholdende her i Danmark? Altså, du må vel have gjort et eller andet for at sige, det her, det skal vi have gjort noget ved. Og så er det vel som at slå i en dyne for dig, eller? Ja, men altså, jeg vil nok sige, det er svært at forklare folk den fordel, fordi de kender det ikke. Men jeg gjorde det rent, fordi jeg ville spare penge. Selvfølgelig ville vi gerne spare penge, men jeg bor så tæt, at jeg havde 20 km ned til tanken. Så ville jeg gerne spare penge. Jeg ville gerne have en ordentlig bil, jeg ville gerne spare penge. Og så startede jeg at gøre lidt for miljøet. Så det er derfor, jeg gjorde det dengang. Og så vil jeg selvfølgelig gerne dreje den det budskab med ud til andre, så de kan få den samme fordel ved at køre på det. Selvfølgelig. Og nu her, hvor vi har 20% biogas, så er det jo en ren vind. Det er det, de gerne har i tanken. Ja, ja. Men hvordan foregår det i praksis? Altså, du tanker man på samme måde, som man gør med en benzinbil? Nu skal du se. Hvis du lige kigger hurtigt på tanken. Den her, den har 44 liter gas med, når du tanker. Og den kører ca. 13-14 km på 1 liter gas. Og den kører ca. 14-15 km på 1 liter benzin. Så den kører lidt mindre på gassen. Så ligger tanken hernede. Den ligger hernede. Altså det der, hvor vi normalt har reservehjul? Ja. Der ligger reservehjul normalt, så har jeg monteret en tank hernede. Og så de tanke, hvor de monterer, de er jo crash-testet, altså de er slet ikke farlige. Ja, for det skulle jeg lige til at spørge med. Det er ikke farligt, sådan man kører rundt med gas? Du kan, jeg har set crash-test, hvor de tester dem, der trykker dem hele vejen op igennem bilen. Det sker ingenting. Og det er jo fordi, den har den runde uformning. Runde form af svare og bøj. Så dem kan du ikke bare ødelægge. Så hvis den har været firkantet, så har jeg da gavn brug i den. Mm. Her skal det meget, meget til, for at den inden går i stykker. Men gas, det kan eksplodere. Ja. Det er så lavt så smart her, at hvis du kigger hernede, vi har ingen gas, ledninger eller noget som helst inde i bilen. Skal jeg holde den der? Så? Alt sammen, ja, det må du gerne. Alt sammen er udvendigt. Det vil sige, hvis du har en lakage på en gasledning, for det første så lugter det rigtig meget. Men så kommer det ikke ind i bilen. Det kommer aldrig ind i bilen, for alle gasledninger, de går uvendigt. Og det er det, de slår meget hårdt på med sikkerheden. At vi må selvfølgelig ingen gaslakasse have i bilen. Så ser jeg. Dernede er det et stort hul, hvor alle ledningen går ud. Hvis den har en utæthed her, så siver gassen den siver ned, så siver den ned ud af det hul der, og så ud. Så tager vinden. Det vil sige, du har aldrig gas inde i bilen. Heller ikke selvom bagagerummet er lukket. Nej. Det har du ikke. Så, og hvis det giver en brand i bilen, som mange vil sige, ikke? Så har den en sikkerhedsventil. Den sidder her. Så åbner den sikkerhedsventil, eller den laver en koncentreret afbrænding. Kontrolleret afbrænding. Ligesom du tænder din ubådsbrænder. Okay. Og så brænder den bare ned. Så man kan næsten sige, at det er faktisk ikke farligt.
Det er ikke farligt. Det er det ikke. Og det, sker jo heller ingen uheld med det. Det er alligevel imponerende. Ja. Så trykket i sådan en beholder på 12 bar. Men det må da koste en formue at bygge sådan om. På sådan en bil som den her koster det 20.000 kroner med moms. Altså monteret? Ja. Okay. Det gør du på sådan en her. Så hvis du skal tanke den, så skal jeg nok montere det bagefter. Skal du bare se, det foregår faktisk på den her model herinde. Her. Så tanker du den bare her. Simpelthen ved siden af... Simpelthen ved siden af benzinen. Ja. Det er fordi på den her er der plads til det. Så tager du skruer den der. Og så har man så et fint sæt her. Nu ser jeg. Så har man her, det er alle adapter i Europa, man okay. har her. I Danmark skal vi så bruge den her. Det får man med for de her 20.000? Ja, det får du med. Ja. Så du kan tanke over det hele. Så skruer den på her. Sådan her. Så den på. Så kommer man hen. Så ved mig, så, hvis du vil tanke ved mig, så får du udleveret en chip. Ja. Så kan du faktisk selv tanke, så når du har lyst til det. Så lukker du bare op her. Så kommer den her på. Så tager vi den her. Så tager du den på her. Sådan her. Så låser du håndtaget. Så er det låst. Så går du herhen. Og det er alle steder. Så går man herhen. Så skal man aktivere den. Så også på tanken i Tyskland. Så skal du bare stå og trykke på en knap. Så kører det. Og du skal blive ved med at holde knappen inde. Så går der lige et øjeblik her. Tak. Nu er den fuld. Så er den fuld? Så er den fuld. Så slår den fra. Hvor meget var der i tanken før? Det var 44 liter i den, når den er tom. Okay. Så nu har vi lige tanken, fordi vi ikke kunne så længe, så derfor tanken vi kun 5 liter. Det gik alligevel stærkt. Ja. Min derovre, den blå, den har 143 liter gas med. Det tager 7,5 minutter at tanke den. Det er 143 liter. Det er meget. Ja, det er alligevel hurtigt. Ja. Jeg tænker, det er lidt ligesom at tanke brint. Ja, ja, det er det. Det er det. Jeg vil sige, det er lidt langsommere som at tanke benzin. Men det er stadig noget hurtigere, end hvis du skal holde og lade en elbil. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Det kan man ikke rigtig sammenligne. Så hvis man bare hen her, trykker, aktiverer, så kommer det lige med et lille fisse, så kommer der lidt gas ud, så kan du lukke gassen. Ja. Og det er faktisk også godt nok, at du kan lukke gassen, fordi når du ved, hvordan gassen den lugter, så kan du altid sige, den der lugt, det er en utæthed. Så hvis det er det noget i vejen med bilen, så det kan du lukke med det samme. Så. Men det gas, der ligger her? Det er gas, der er det. Det er flyende gas. Ja. Så det forsvinder så lige om lidt. Det fordamper bare? Ja, det fordamper. Man kan se, det er meget, meget enkelt at tanke. Faktisk. Ja, det er det da. Ja. Det kan alle finde ud af. Det kan alle finde ud af. Var der noget her, der skulle monteres igen? Nej, det er bare den her, jeg skal montere. Den ligger der. Den lille hat her bliver så lige monteret her. Sådan. Så er den fuld klar til at køre. Så kan jeg køre herfra til hvorhen? Ja, så kan du køre cirka 600 km på den tankfuld gas. Og så kan har du jo 35 liter benzin med, du kan køre med. Så det kan du også køre med. Ja. Så hvis du vælger at bruge begge dele, så kan du jo køre langt. Men det er sjældent, man gør det. Jo, men... Man vil gerne køre på gas. Ja da, så. Selvfølgelig. Ja. Det er jo næsten halv pris. Ja. Hvis vi lige hurtigt skal se om i motorrummet. Og det er jo en del... Selvfølgelig, det koster 20.000. Det er også en del arbejde. Det tager cirka 2-3 dage at konvertere sådan en bil om. Ja. Det er gas. Og det ser jeg hernede. Her har vi dyserne til gassen. Ja. Så her, så tager vi ledningen op, så borer vi dyser ned. I hver indsugningskanal borer vi dyser ned. Så er den her elektronisk styret. Styrboksen til gassen, den ser herover. Og så kommer den faktisk, gassen den kommer, det er lidt svært at se, det ser det, man kalder den fordamper dernede. Der kommer gassen derom fra, tanken går langs med bunden, kommer ind i fordamperen. I fordamperen kommer den over i flyende form. Inde i fordamperen, der bliver den lavet om til gasform, fordi der udvider den. Så falder trykket, og så bliver det gas. Så kommer det herud i filteret her, så i gasform kommer det så over i den her.
Men er der plads til alle de her dele i alle biler, som gerne vil konvertere? Ja, det er der. Det er plads til det hele. Det fylder heller ikke meget. Det fylder ikke meget. Og altså, vi skal ind og skille det der for at bruge dyserne og sådan ting. Det skal vi. Men på den her model her har vi også monteret, for det er en ulempe ved gassen. Det er en tør forbrænding. Tør og lidt varm forbrænding. Det vil sige, at vi har et svært led i motoren, det er ventilerne. Så ventilsæderne kan godt blive slidt. Det vi så gør på de biler, det ved de nede i Tyskland. Hvorfor nogle biler har problemer? Så siger de, at de skal have ventilsmøring på. Det vi så gør, vi har en beholder her, og så har vi en styreboks her. Den sprøjter så speciel væske ind sammen med gassen, så den smører og køler ventilerne. Okay. Så er der ingen problem med motoren, så kører den. Så det her skal den her Toyota så have, de skal have ventilsmøring på. Giver det bilen, hvad kan man kalde det, nyt liv? Altså bliver den mere kvik, eller nej, er det fuldstændig det samme? Det er det samme. Du kan ikke mere forskel. Du kan høre forskel. Hvis du lader den gå i tomgang, og den kører benzin, og den slår over på gas, så går den mere blød på gassen. Det gør den. Fordi oktanen i gassen er højere, så går den lidt mere blød. Men trækkraften, og det er det samme. Må man, det skulle jeg til at spørge om nu, må man have noget på anhængertrækket, når du kører på gas? Ja, det må du gerne. Er det fuldstændig det samme som... Det er nøjagtigt det samme. Okay. Det er ingenting, det bliver ændret, når du sætter gas på. Det er det ikke. Drivmidlet er benzin, og det bliver skrevet ind som konstruktiv ændring, at du har gas på. Det ændrer ikke noget eller andet. Hæld ikke på trækkronen. Vi skal ud og køre en tur? Ja, det skal vi. Men er det så bare at køre? Det er det faktisk. Det er faktisk bare at sætte siden og køre. Men for at vide, du vil selvfølgelig gerne vide, hvor meget gas har jeg. Og kører på gas eller kører på benzin nu. Så har vi hernede, på den her nede, der kan du se, så går det en masse lamper op her. Så kan det er din tankmåler. Hvor meget gas der er over her. Ah. Og så vil du kunne se, når du kører afsted, den blinker i det Prince logo der, der blinker den. Og hvis så snart den lyser konstant, så kører jeg på gas. På den måde kan du se, er gas med, jeg kører på gas nu. Hvis den så er tom, så begynder den at bippe. Så trykker du bare midt på den, så slukker du gasanlægget og kører videre på benzin. Faktisk lige bare de ting, der skal vide. Og så det er simpelt nok. Og den har faktisk nede i den lampe der. Hvis der er et fejl på systemet, en fejl på gasanlægget, så lyser den der lampe. Så kommer du ind til mig, sætter testeren på, ser om det er fejl på den. Så den er også overvåget. Men er det så bare at starte som en... Det er bare at starte. Og jeg plejer gerne at kigge ned over tankmålen af, for at se, blinker den? Det gør den. Det gør den. Så det, så er det. Og sjovt nok, så har vi fuld gas på. Ja, det har vi. Så. Og nu kører den på benzin. Ja. Jeg tog den lige til venstre her, Brian. Du må guide mig, hvor jeg skal køre. Ja, du kører bare. Hvis så lige smidt øje ned på den gang imellem, så vil du kunne se, at pludselig så holder den op med at blinke. Ja. Blinker den endnu? Ja, ja. Ja. Den skal lige op på de 40 grader i kølevandstemperatur. Det kommer vel hurtigt sådan en dag som i dag? Det går hurtigt i dag. Og det gode kan man sige, når den først er op i kølevandstemperaturen, så starter den faktisk på gas med det samme. Og det kan den godt? Ja, det kan den godt. Så slår den slår bare over med det samme. Den starter lige kort op på benzin, og så slår den med det samme. Så du skal til højre. Før i gamle dage, jeg var jo med til, da jeg gik i lære dengang i 88-89, der afmonterede vi gasanlæggene på bilerne. Fordi der kom det ekstra NOx-afgift på gasbilerne, så blev det hele for dyr. Bare der den vej der. Ja. Og der afmonterede vi det hele, men der kan man så sige, at dengang var gasbilerne ikke effektive nok. Fordi der blev de monteret på karburatormodeller, bare med det man kalder en venturi, og så kom det en stor slange ned og lukkede gas ind. Men det var jo længe ikke så nøjagtigt som det her. Det er jo fuldstændig elektronisk dyrt. Så blinker den ikke mere. Nu kører jeg på gas. Nu kører jeg på gas? Ja. Og det kunne jeg ikke mærke? Nej, det kunne du ikke mærke. Overhovedet ikke. Så, og hvis du for eksempel prøver, hvis du først er op og kører med en jævn hastighed, så kan du for eksempel gå over og trykke på knappen. Bip, så slukker du gassen, ikke? Så kører du på benzin. Men det er vel ingen fordel? Nej, men det er for at mærke, om du nu her, nu kan du selv styre det. Oh. Om du kan mærke forskel. Kan jeg godt gøre det her? Ja. Bip. Nu er det benzin. Det kan du overhovedet ikke mærke forskel. Nej.
du så trykker igen, så blinker den lige grå. Yes. Så er det gas. Du mærker det ikke. Nej, det gør man ikke. Nej. Men kan alle komme og sige til dig, Brian, vi skal lige have lavet min... det har vi været inde på tidligere, men altså... Lad os sige, der ringer en, der bor i Fredericia. Han siger, Brian, hvornår har du tid? Kan jeg komme og få lavet min bil om? Fordi ja, det skal jeg bare have lavet om. Ja. Altså det kan det jo. Det vi starter med, det er så, at vi får COC-dokumenter på køretøjet. Det vil sige, at vi skal have et teknisk starter på køretøjet. De bliver så sendt ned til Tyskland. Og så bliver det lavet et datenblad, et certifikat dernede for, at det er godkendt. Og så bliver det tilsendt et gasanlæg til mig. Og så kan vi montere det. Så kan vi køre det syn, og så får det skrevet ind i papirerne, så kører. Så udover de her 2-3 dage, du skal bruge på værkstedet, hvad skal man så sætte af til, for hvis man siger, det skal jeg have lavet det der? Du tænker prismæssigt? Nej, altså den har vi jo været inde på. Det er omkring 20.000. Ja, så det er en billig. Det svinger fra 20.000 op til... Tidsmæssigt. Tidsmæssigt? Ja. Og så jeg plejer gerne at sige, giv os en 4 dage. Vi vil godt have lidt under løb på. Fordi vi skal jo justere det ind og ting og sager. Og lige, så kører vi lige igen med det. Plus, vi skal godt have syn med den. Så 4 dage, skulle vi kunne klare det. Så har jeg en lånebil til dem. Så hvad går det heller ikke? Jeg tænker da bare umiddelbart, altså, hvad venter vi på? Ja, det er jo det, jeg mener. Lad os komme i gang. Og det var den her tur hos Brian i Tinglev, for ligesom at høre, hvad det her med at konvertere sin benzinbil om til gas, det går ud på. Hvis du synes, vi skal lave noget mere af sådan noget her, så fortæl os det i kommentarfeltet her nedenunder. Du må også meget gerne huske at give videoen her et like. Del den, kommenter den, bare du gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil. Tak fordi du kiggede med.